Hej så alle sammen, og velkommen til den her nye episode inden for mig og Christoffers kanal. I dag så bliver det nok lige lidt information. Ja, Mikkel her, vi deler nu kistrum. Det er rigtig fedt. Ja, det er bare lidt information i dag om hvad der nok kommer til at ske. Det der nok kommer til at ske er, at fordi Christoffer han er sådan nede i Kara, og han gider ikke rigtig at spille han mere, og synes det er kedeligt, og det forstår jeg godt. Men ja, så jeg tror nok, at jeg begynder min egen kanal. Så den har jeg faktisk allerede lavet, så jeg kommer nok til at lave et link til min kanal nede i beskrivelsen. Så ja, I må vælge om I vil gå ind og subbe den, eller bare subbe den her kanal. Men jeg vil i hvert fald ikke lægge flere videoer op på den her kanal, fordi at jeg gerne vil have min egen. Så ja. Så ja, det er bare lige lidt af det, og så tænker jeg at også hvis I gerne vil have, at jeg måske skal gøre et eller andet, lave et eller andet inden for strandet af. Jeg har jo en smurf og sådan noget dernede i Berta, og hvis I gerne måske vil have, at jeg skal spille lidt ned på den, så kan I bare skrive, ikke? Fordi så skal jeg nok købe hej til den, hvis der er, så kan jeg bare spille lidt dernede og måske filme lidt for min smurf, så yes. Det vil også være pænt nice. Så ja, det håber jeg, at de vil tage imod, og at de synes, det er fedt, at jeg nok også snart starter min egen kanal. Så jo, men i dag så bliver det også lidt, hvad skal man sige, lidt chill. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad vi skal lave, men skal lige se, om vi måske kan få den her episode til at være lidt længere end bare et minut eller to, ikke? Så jeg tror kun, der er gået et minut og 20 sekunder, eller 30 sekunder. Rip, mand. PP min helt taget. Ja, den. Jo. Nå, men ja. Så, ja, men I kan jo skrive alt nede i, hvad hedder det? Eller nede i, der hvor man kan skrive noget, ikke? Det er nede i feltet, jeg kan ikke helt huske, hvad man kalder det. Ej, det skulle da irriterende. Nå, okay, fuck det. Ja, I ved godt, hvad jeg mener, ikke? I ved det, jeg ved, I ved det. Så ja, det er noget ikke, så kan jeg skrive, fordi jeg tjekker det næsten hver eneste dag. Ja, så I kan bare skrive, og skal nok tjekke det, og måske, altså hvis jeg ikke svarer på jeres, ting, så er det fordi, jeg har set den, men så betyder det bare, at jeg føler ikke, at altså hvis jeg ikke svarer på det, så betyder det, at jeg ikke føler, at jeg behøver at svare på det. Men ja, hvis I spørger mig om et eller andet, skal jeg selvfølgelig nok svare. Så yes. Men ja, så er det faktisk også en anden ting, at hvis der er nogen her ved Duo, fordi at, I kan jo se, jeg har jo snart 50 mil, ikke? Så er det, at mig og, eller faktisk bare jeg sælger vores kistrum, fordi at, ja, vi tænker, at jo, vi har alligevel så gode ting, at vi måske kan få solgt det, så hvis der er nogen, der gerne vil købe det eller sådan noget, ikke? Så kan I, så er det den allerførste hytte. Vi har fået lidt af en upgrade på mange ting herinde. En af tingene er trods alt kul. Det er vi sådan rigtig meget af. Ikke? Altså, så det er sådan lidt, og de giver skoene løbet lidt tør på, men bukser og sådan noget, og hjelme, og OP giver, så altså, det er slet ikke løbet tør på overhovedet. Så har vi lidt kammersvær. Jeg blev også nødt til at lave en til lille kiste, fordi jeg fik alt for mange. Og så har vi også sådan lidt død sværmændsvær og sådan rigtig noget. Har vi hvad har vi? Nå ja, vi har nogle HP pickaxes og en sjov axe. Jeg synes stadig den er sjov. Jeg burde nok navngive den et eller andet. Men ja, så har vi lidt pots, som skal jeg nok lige have fyldt lidt op på igen. Lidt svær her, lidt svær her. Sværmands guldsvær og sværmands ironsvær, og hvad har jeg egentlig her? Nej, bare lidt af en random kiste her, kan man godt sige. Kyllingkiste, en til kyllingkiste, skovlkiste, og det her ikke, det er nok vores kaktuskiste, som vi nok ikke overgår rigtig at fylde op. Jeg tror bare, at vi sælger, når jeg har sådan en halv, ikke? Så ja, men yes, så hvis der er nogen, der måske gerne vil have den, så kan I kontakte mig in-game. Altså, det er jo lidt af en fed video, eller en fed hytte, fordi det er den første hytte, og hvis det nu er, at de gerne vil have farm i den, så er det egentlig også en rigtig god idé, fordi at, ja, farm, ikke, det, altså hvis I laver farm i den her, så kommer den i hvert fald til at vokse ekstremt hurtigt. Men det er bare, altså, vi er alligevel så tæt på, så vi orker ikke rigtig at lave farm. Men yes, så har vi også faktisk også nogle kister deroppe. Der er ikke rigtig noget i dem. Rip. Nå. Men ja. Så, se. Det skal slash list. Nej, der er ikke rigtig nogen billede inde. Men ja. Så jeg vil sige, eller ved du hvad? Vi skal lige ende på en god måde, ikke? Går vi lige ned og køber en lille polit. Ej, jeg burde lade værke, men altså, det var så dejligt nogle gange at bruge poletter, synes jeg. Så, det smager bare så godt. Tag det sådan op. Tror jeg dem, ikke?
Altså ligesom, jeg kan rigtig godt lide at slutte videoer af med at bruge paletter. Fordi hvis jeg nu vandt en jackpot, så ville jeg flippe helt ud. Altså så, nej. Det tør jeg ikke tænke på, hvad jeg vil gøre. Nej. Hold op. Nå, men det ville egentlig også være mega dejligt og fedt, hvis det var. Okay, lad os se. Så nu, ikke? Jeg tror lige, vi spiser lidt mad. Hvis jeg nu bliver dræbt, ikke? Så begynder jeg i hvert fald at græde. Hvem er det? Er det Emil? Yes, det er Emil. Scooteren, og så hvem er dernede? Alexander Ravn. Han skal kigge på mig. Det gjorde han, så kom. Okay, godt nok Mikkel, han kommer lige og beskytter, tak. Skal lige beskytte. Nej, hvem er det? Tør vi? Gør det hurtigt. Og så Mikkel, skal bare beskytte os. Okay, hold øje om. Kommer der. De. Ej, hvad? Altså, what? Hvad skete der lige der? Det gik sådan virkelig langsomt, men så lige gik den bare mega hurtigt. Ej, ved du hvad, skråt det. Kan så jackpot herinde. Der kom jackpot. Jeg kan mærke jackpot. Jackpot. Ej, vel. Lad nu være. Okay, så laver det smut op, ikke? Og så kan vi bare... ved du hvad, slutter sgu bare i det her. Som altid, så tager man lige gearet af. Sådan der. Og tusind tak for, at jeg gerne vil... Mikkel for helvede. Ja, tusind tak for, at jeg rigtig gerne... Eller det er faktisk rigtig fedt, at jeg faktisk også får rigtig mange visninger, hvis I har set det på min video. Faktisk næsten 1000 visninger på min allerførste video, så det er jeg virkelig glad for. Men ja, tusind tak for, at I gad så med, og vi ses så i næste episode. Hej.